denne video omkring Wii-foreningsprogram vil vi kigge på opbygningen af en kontoplan og hvorledes man bruger økonomifunktionen i Wii-foreningsprogram. Først skal kontoplanen oprettes. Jeg viser her, hvorledes man gør det under menuen Diverse, Definitioner, og her definerer man alle dele af Wii-foreningsprogram under diverse definitioner. Diverse definitioner, og så vil jeg vise kontonummer her. I dette menupunkt defineres det, som det ses på billedet her nu, så ligger der i forvejen inde her et godt opbygget, for mig at se, super opbygget kontoplan. Den starter med nummer 1000. Man kan definere op til 99.999 forskellige kontonumre. En god idé er, når man opbygger sin kontoplan, at have luft imellem de forskellige numre. Og det er kutyme i Danmark, at man starter øverst med indtægter. Så er der som overskrift, derfor har den konto en type tekst. Hvis man er i tvivl om, hvad de forskellige kontotyper er, så kan man overalt i Wii-foreningsprogram trykke på spørgsmålstegn, og så får man hjælp. Og under hjælp her kan man læse, at vi opererer med 4 typer af konto. Den første, det er driftskonto, det er den, som når året er om, stort set skal gå i 0. Det er driftskonto, det kan være kontingent og alle mulige andre konti. Så er der statuskonto, det er de såkaldte beholdningskonto, det er typisk bank, giro, og man ellers har, hvis saldo så overføres fra det ene år til det andet. Endelig er der muligheder for at arbejde med sumkonti. Sumkonti, de lægger alle konti sammen imellem to forskellige kontonumre, det viser jeg lidt. Og så er der en, som egentlig kun er til pynt, nemlig tekstlinjer. Læs mere under det under hjælp eller i manualen eller under manualen på hjemmesiden. Her ser vi så, der er defineret en driftkonto, der hedder konto, gæstespiller osv. Og så slutter man af i 1990 med en sumkonto. Og sumkontoen er så defineret som, det her, er defineret som en sumkonto fra konto 1990, og den lægger så alle kontierne sammen fra 1000 til 1990. Og her kan man så også definere om, hvordan summen skal udregnes, om det er summen af debit og kredit osv. Vi vælger her ikke at ændre indsigten. Her har vi så defineret de forskellige udgifter, og igen slutter alle udgiftskontiene af, som er defineret som driftskonti, af med en udgifter i alt. Og til sidst har man så sin kasse til gådehaverne osv. Når alt det her er defineret, som du ønsker din kontoplan skal være, så kan du uden at arbejde med økonomidelen. Det foregår med økonomi, og der hvor man typisk er længst og mest, det er selvfølgelig i kasseklæden. Kasseklæden i V2 frem her består af 4 faneblade, som man ses her øverst til her øverst. Det første, det er selve kassekæden, som jeg vil vende tilbage til, men her dukker kontoplanen op igen, og her får man så et samlet oversigt over kontoplanen. Nu også med hvad der er defineret som fra til, eventuelle genveje, en saldo, og så en saldo i forhold til et referenceår, som man kan definere. Disse referenceår, som jeg kalder dem, hedder i Wii-termer en periode og kan sammenlignes med et år. De defineres under diverse definitioner og så periode. Ja, der kan man så indlægge de forskellige regnskabsår og også markere, om de skulle være afsluttet. Det er vigtigt i forbindelse med arbejde med kasseklæden, at man helt styr på, at kontoplanen fra starten af er lagt rigtig ind her. Selve det at indtaste i kasseklæden, og hvordan kasseklæden man gør det, vil vises i en senere video. Håber, at nu er det klart for enhver, hvorledes man bedst opbygger en kontoplan i Wii-foreningsprogram.